Velkommen til TV Sur. Vi er taget herud til Hornestranden for at snakke med de to, som sidder derovre. Hvad hedder I to? Vi hedder Gold og Rufus. Og hvad laver I her? Står og fodrer ender. Vi fodrer ender. Vi vil jacuzzi. Jeg så du lidt en kæde på isen. Hvad spiser sådan nogle ender? Brød. Ja, Mig. masser af brød. Rigtig meget brød. Vi kan godt lide det brød, som det er, du smider ud til. Det er godt brød. Jamen, der er jo ikke nogen ender. Jo, der er. Jo, de gemmer sig alle sammen. De gemmer sig under. 110 eller inde i det lille hus. Det er jo kommer alle det ud derfra. Jamen, kan de ikke... Kan man Ja, ikke jo lokke kommer dem? ender, ja. Ender, de kommer. Nej, Det er så, fordi de er så glade. Kan de slet ikke lide andet end sådan noget kedeligt toastbrød? nej, de æder kun toast. Det er ligesom mig. Spis det, ja. Jeg er så lille.